Jeg har heller aldrig sovet udenfor, faktisk. Har du ikke det? Nej. Klar til at sove? Ikke endnu, skal vi spille lidt mere kort? Det kan vi også godt. Men bagefter så. Ja. Så And I just can't hide how I feel about you. Nothing can take that away. 'Cause you make the world so beautiful, so beautiful. så nu skal jeg ud den her gang. Nå, nu har Hasse lige været, så har vi lige været inde og børste tænder, og så har vi også spist morgenmad, når vi stod op. Ja, juice og noget kaffe. Et badelag. Så er vi bare på legepladsen og venter. Hej alle sammen og velkommen. Nu skal vi se. Nu skal vi rutsche. Så der kommer snart ikke flere videoer ud. Jeg må også bare beklage, men det er den sidste video, som jeg laver i hele mit liv, fordi jeg er ved at blive syg. Jeg kan bare ikke mere. Men når jeg har spillet det her kamera, så siger jeg farvel. Det er liv. Vi ses.
sushi? Ja. Det er også. Om et øjeblik får fuglen besked om at ruten er lagt om til en god restaurant i Madrid. Om et øjeblik får fuglen besked om at ruten er lagt om til en god restaurant i Madrid. Om et øjeblik får fuglen besked om at ruten er lagt om til en god restaurant i Madrid. Misser. Der er mange insekter her, hva'? Der er mange insekter. Hvor er det, vi skal dreje? Nej, det er ikke nu her. Er det ikke først næste gang? Må jeg ikke. Det er næste gang. Det er bare top. Det er næste gang. Skal jeg jo op og prøve den der rutsjebane derovre, og det bliver meget sjovt. Og det er perfekt, ikke? Ja, godt. Nå, nu går jeg over til den. Hej, hej. Der står jeg. Jeg skal nok komme. Okay. Så, nu kommer jeg. Bare slap af, ikke? Jeg kommer nu. Så nu kommer jeg. Hej, hej. I skal bare.